God aften. Det er så dejligt at se så mange, mange mennesker, og med sådan en smuk aften, det er helt utroligt. Ja. Det her, det var et album, som min far og mor havde, og samlede billeder fra Klint. Jeg vil lige lade dette billede stå en lille smule, fordi mine forældre er jo Mogens Møller og Vibeke Møller, og jeg kom jo så op til Klint i 1943 med dem, og det vil så sige, at det, jeg fortæller, det er faktisk, ja, hvad er det? Det er 75 år gammelt. Så det er virkelig mange, mange år. Og så alligevel, i det store perspektiv, er det jo ikke så mange år, men der er virkelig sket meget, siden jeg var barn her som femårig. Jeg vil lige fortælle, hvordan Mogens blev interesseret i Martinus analyser. Og I kan sidde og dvæle lidt ved det her vidunderlige billede med drivhusene, og her der kom vi til at bo, og her er den gamle, her er terrassen, og her er receptionen, og så ligger der alle disse drivhuse, og alle disse marker, alle disse planter, alle disse blomster. Men Mogens var en meget søgende person som ung, og han ville gerne finde den røde tråd i livet, sagde han tit. Der måtte være et eller andet, fra man bliver født og til man dør, og hvad betyder det hele? Han ville gerne have noget forklaring på, hvad livets mysterium indeholdt. Og han læste en masse filosofer og fandt ikke svar på alle de spørgsmål, han efterhånden havde inde i sig. Og han læste og læste, men så en dag, jeg tror det var i 42, der tog han til Slagelse for at besøge sin ældre mor, der boede på et pensionat på et kloster i Slagelse. Og derfra, der gik han så forbi et antikvar, boghandel, og det gjorde han altid, for han holdt så meget af gamle bøger. For det kunne være, at han fandt en bog, hvor han fik styr på sine tanker. Der stod den lille bog med Martinus' portræt, og der stod om Martinus, og det var Erik Gerner Larsen, der havde skrevet den. Den købte han, for man kunne aldrig vide. Og så kan man jo sige, at det var da helt tilfældigt og dejligt. Jeg tror nu ikke, det var så tilfældigt. Men han købte den, og så læste han hele vejen til København og blev fuldstændig opslugt af den og tænkte, her har jeg fundet løsningen på alt det, jeg går og spørger om. Og så var han i studenterkursus for voksne. Det havde han så taget på det tidspunkt, for der måtte ske noget i hans liv. Men alt det fritid, han havde, der opsøgte han Martinus på Klans Allé, hvor Martinus Institut var på det tidspunkt. Og han mødte Martinus, og Martinus sagde, kom bare ind, unge mand, og så bare før lys med spørgsmål. Jeg skal prøve at svare dig. Jeg ved ikke, om han sagde du. Nej, jeg tror, han sagde, jeg skal svare dem, så godt jeg overhovedet formår. Og fra den dag, der cyklede Mogens til Martinus og fik mange, mange, mange snak med ham. Og jeg ved, senere hen, der var nogle andre, der sad og ventede i venteværelset, eller hvad skulle man sige, i foyeren, og ville så gerne få en lille sludder med Martinus. Men Mogens, han kom, og han gik lige ind til Martinus, og Martinus sagde, hej, hej. Og så stod de der og ventede, og de blev efterhånden ikke sure, men de tænkte, hvorfor skal han sådan gå ind der, det lange skur der. Men så senere hen, så har de jo fundet ud af, hvad årsagen var. Så nåede han til sin slutning, til den sidste eksamen. Og så var det så heldigt, så kom Gerner Larsen og sagde til ham, du Mogens, ved du hvad, vil du og Vibeke og Bodil, vil I ikke op til Kosmos Ferieby, og der kan I få gratis logi, og I kan få gratis kost, men I to, Vibeke og du, I skal arbejde for mig. Og de skulle man ikke sige to gange til dem, fordi så skulle de op og være sammen med mennesker på samme bølgelængde, og de kunne sludre, og så de kunne ikke komme hurtigt nok afsted. Og så var der også det, sige til det, at den store generalstrejke var lige på trapperne, så Mogens han styrtede bare hjem uden hue eller noget, og de pakkede deres cykler, det var sådan nogle store, tunge lunge, man havde i krigens tid. Og den eneste, de kunne få lov til at få derop, det var dyner
og puder. Så derfor min mor, hun måtte putte potter og pander og tøj og altså alt muligt, hvad man skal bruge på sin cykel. Og så min far, som var kunstmaler, han skulle have sin stafeli og sin malergrej og alt det der på. Og så skulle han også have mig på stangen foran. Så det har været, altså, men de klarede altså, og hver eneste gang, fordi det var jo sådan, man måtte ikke forlade sin by. Og det var jo frygteligt, hvis de sad fast et sted, men de nåede ud over Holbæk og så videre og så videre, og så nåede de op til Klint samme dag. Men jeg tror, der var 32 mennesker, altså, selvom de jo var unge, så alligevel. Og jeg kan da huske Roskildevej, hvor vi boede, den var fuldstændig belagt med brosten, og sådan var vejen jo hele vejen op. Frygtelig, men altså, de kom derop, og så var Gerner Larsen der, og sagde, velkommen til vores kosmosferieby. Nu skal I se, hvor I skal bo. Og det var vi spændte på. Og så kommer der et billede her. Det er ikke særlig godt rent teknisk, men det er det eneste, der findes. Og I skal bo i madrasskuret, sagde han. Nå, tænkte vi. Nå, jamen okay. Og så sagde han, og det er, alle husene har jo madrasser. Der blev alle husene lejet ud. Alle husene har madrasser, og dem skal vi have fat i om vinteren. Fordi, og så skal de ligge i madrasskuret, for ellers bliver de jordslået. Så vi skulle være der, og det her, det er altså madrasskuret. Nu må vi se. Jeg skal lige forklare jer. Her startede det jo, og så gik det dertil. Ikke det her, men dertil. Der skulle vi altså sove, og gerne sagde, jeg har puttet to køjesenge ind, og så en lille barneseng. Og så var der et lille bitte bord, og så var der to stole, og så var der en petroleumsovn. Og så kan jeg huske, så hængte de snore rundt derinde, fordi så kunne man hænge tøjet, bukser og skjorter og sådan noget, så det ikke blev alt for krøllet. Men så skulle min mor jo have et køkken, hun skulle lave mad til os. Vi fik jo bare grøntsagerne, så de skulle jo tilberedes. Og så tog man nogle trækasser, sådan to stabler, og så tog man en dør og lagde imellem, og så her bagtil, fordi så kom der til at stå et spritapparat, og det måtte der ikke blæse ind på, for et spritapparat er ikke nemt at have med at gøre. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender det overhovedet, de sprit på, ikke? Og så pumper man alt det, man overhovedet kan, og så kommer der spritdampe, og så er det bare mere tænde. Og så på den måde lavede man altså mad. Hun startede med et apparat, men jeg tror nok, det endte med, at hun fik to. Så, når vi ser her, der har I dette formidable gartneri, som Erik Gerner Larsen fik sat på benene. Det er jo helt fantastisk. Gerner Larsen var jo Martinus' allerførste medarbejder, det ved alle jo. Og så blev Mogens Møller så nummer to medarbejder og holdt foredrag. Det gjorde de begge to. Men her har I et gartneri, og deroppe, helt deroppe bagtil, der ligger terrassen jo. Og ellers er stien hele vejen ned. Og jeg viser også lige et billede til fra gartneriet. Det er fantastisk. Det er Gerner Larsen, der står her. Og så har vi Flygge Jørgensen ved siden af. Han var snedker, tømrer og boede meget tæt nede på Klint. Havde et lille hus, hvor han boede sammen med sin kone og søn. Og Gerner fik fat i ham. Det var altid smart for ham at få fat i mennesker. Han overtalelsesevne, som man tror, det er i liv. Og han fik Flygge Jørgensen til at komme og lave alle de der mistbænke, og I kan se, der er vandreservoirer, og det hele var fantastisk. Og så snakkede de to selvfølgelig, fordi Flygge Jørgensen sagde, hvad er det her egentlig for noget? Og så måtte Gerner Larsen jo fortælle om, hvad det var, hvad det handlede om. Og så blev han meget interesseret i Martinus' analyser. Så han lavede altså arbejdet rigtig, rigtig billigt, så de bare kunne holde skinnet på næsen. Og jeg viser også lige, fordi han var et meget, meget rart menneske, Flygge Jørgensen. I kan se Gerner Larsen, det er ham, der står ved siden af selvfølgelig. Og alle vi børn, vi fik lov til at gå rundt i gartneriet, som vi ville. Der var ikke noget med pas nu på og hov hov, og vi må godt plukke lidt ærter og sådan noget. Nu viser jeg hans ansigt, jeg synes, det er meget fint. Det var Flygge Jørgensen, der var en meget, meget rar og dejlig mand. Så skulle min far og mor jo have et arbejde. Det var det, Gerner Larsen havde sagt. Og så fik min far at vide, at han skulle vande i alle drivhusene. Og det var sådan, da han startede i den ene ende, og vandede, og vandede, og vandede, og så kunne han begynde forfra igen.
Så han kom jo derop bleg som os andre, og det gjorde han altså også efter et par måneder. Han var lige så bleg, han fik ikke nogen sollys. Og så kan jeg huske, at han var helt grøn, når han kom op og skulle have en lille pause. Han kom lige og skulle have lidt frokost. Og så snusede jeg altid til ham, fordi han lugtede så smadret godt. Det var på grund af tomater. Altså, jeg kan i den dag i dag, hvis jeg køber nogle økologiske stilketomater, så kan jeg godt finde på og sådan snuse rigtigt, fordi så bliver jeg helt særlig og tænker på den tid der, da min far kom fra drivhusene. Og Vibeke, det er hende der yderst. Det er min mor, og så en, som I ikke kender, men det kan godt være, der er nogen af jer, der kender Aki. For hun, ja, hun kom til at sidde jo i receptionen, da det lige var lavet. Og det er meget sjovt, fordi hun var Mogens studenterkammerat. Og også Vera Kavling, hun kom jo også herop. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender hende, men hun var også Mogens studenterkammerat. Fordi da han mødte Martinus, så var han jo helt fyldt med det her, nu skal I bare høre, altså sådan og sådan og sådan. Og så hun blev også meget interesseret, og det gjorde Vera Kavling også. Men de arbejder altså i disse stemmeurblomster, og det var hårdt. Men det var meget, meget smukke marker. Kan I ikke tænke jer, altså, det med alle mulige farver, det var helt fantastisk. Men de puklede, og de samlede frø, fordi eksemplarerne var så fine, og de der frøgrossister, de var meget, meget glade for at købe stemmeurfrø af Gerner Larsen. Så det hjalp altså meget på økonomien, for det hele skulle jo køre rundt, og der skulle gerne blive noget overskud også. Men det var et hårdt arbejde, men de gjorde det, og det var flere kvinder til det, og derfor så jeg heller ikke ret meget til min far og mor, fordi de puklede simpelthen hele tiden. Men jeg klarede mig fint nok endda. Disse grøntsager skulle jo sælges, og der var så, der Flyve Jørgensen, han lavede sådan en fin lille forretning, man skulle to trin ned, og så kunne man købe bønner og gulerødder, kartofler og rabarber. Jamen det hele, det var bare helt fint. Og jeg kan jo huske alle de mennesker her. Det der, det er guderen, der står. Jeg ved ikke, hvad det er, hun står og laver. Men hun kommer fra Vejle, og Ejner Sørensen fra Aarhus. Og lille Maren, hun kommer fra Odder. Prøv en gang at se en flætning, hun har. Det er fantastisk. Men hun arvede sin forældres hus i Odder. Og der gjorde hun det, så tog hun ulykkelige piger til sig og sørgede for, at de fødte hos hende. Det var jo ugifte piger. Og så fødte de hos hende, og hun tog sig af dem, og så sørgede hun for, at de også fik et sted at bo og fik familie og fik et arbejde. Et fantastisk stykke arbejde, hun gjorde. Og Martinus og gamle Maren der blev rigtig, rigtig gode venner. De kunne godt sidde på en bænk og sludre rigtig meget sammen. Ja. Og disse grøntsager, de skulle jo give penge ind, og man fandt hurtigt ud af i omegnen, at her var altså nogle grøntsager, der var ved at få fat på, og så satte Gerner Larsen et skilt ud, Kosmos Feriekolonis Gartneri, åben for handel mellem 8 og 12. Og der kom mange på cykler og købte disse grøntsager. Og så to gange om ugen, så ringede der en klokke på landevejen, først i den ene ende af kolonien, og så i den anden. Og så vi børn, vi holdt så meget af det der, fordi så havde vores forældre de havde sat rene mælkeflasker, det var de der klare, eller kander, eller en lille flødekande, og så havde de lagt en lille seddel, og så penge. Og så måtte vi gå op til mælkemanden. Og han havde en meget stor, skøn hest, sådan næsten ligesom en bryggerhest. Og han fik den fik jo rugbrød af alle os børn, og vi elskede det der. Og så igen det der med lugtassociationer. Jeg kan næsten mærke, når han drejede på hanen. I kan se, at hanen er lige ved hans bagdel. Og så kom man med sin kande, og så sprøjtede det ned i kanden, og man duftede det her fantastisk friske mælk. Det var skønt, det var et par gange om ugen. Og man kunne få sødmælk, og man kunne få kernemælk, og så kunne man få fløde. Og sødmælken, der lavede jo alle ymer af. Man havde, nogen var lidt, hvad skal man sige, lidt mere bemidlet end andre. Og de havde sådan et stativ, hvor man satte skålene ind. Og jeg kan huske, min mor, hun tog bare nogle skåle, så et stykke pap,
og så en skål, og så et stykke pap. Men vi fik Ymer hver eneste dag, og det tror jeg var rigtig, rigtig sundt. Jeg tror, det er sundere, end det, man kører på pap i dag. Der kan I se, hvor sunde vi er. Altså, vi strutter jo af... Vi fik økologiske grøntsager og dejlig, dejlig mælk og solskin og søde, søde mennesker. Det er da livsglæde, det der. Det må man da sige. Og det er selvfølgelig Mogens, og så Vibeke, og så mig i midten. Og det var vores spisestue. Der spiste vi, og vi synes jo, altså som alle børn, synes det har været dejlig, dejlig vejr i gamle dage, ikke? Men altså, det kunne jo hende, at vi måtte sidde i madrasko, og så sad vi på køjerne, og så på de to stole. Men det var ikke så tit. Vi sad der, og I kan se, alle stole er forskellige, for dem fik vi jo rundt omkring af alle lejre rundt omkring, i alle de røde huse. Og det er vores mormor, der sidder her, og hun var en meget speciel kvinde. Hun var sådan statelig, Mogens kaldte hende enkefruen. Og hun gik rundt i kolonien og hilste på folk og fik en kop kaffe og sådan noget. Hun var ikke interesseret i Martinus analyser, men hun var meget, meget glad for Klint. Så hun var elsket af mange. Og mange. Og det står der, Vibeke, der er ved at pumpe, og der havde vi jo hverken vand eller el i husene jo. Så der fik vi altså vand fra pumper, og der var sådan 5-6 pumper i hele kosmosfæreby. Og der kan I se, at Vibeke pumper til mad og til vask osv., og hun ser fin og god ud. Men jeg kan huske, at hun gik sådan og tog sig til ryggen, og det er klart med de der stemmerblomster. Og min far skulle også massere hende og sådan noget, så jeg tror, hun har haft ondt i den ryg, en imellem i hvert fald. Og så fik vi familieforøgelse, og jeg fik en lillesøster. Jeg var 8 år. Og der var ret stor forskel på os. Og hun blev døbt Birgit, og blev af alle meget hurtigt kaldt Bi. Så vi var Mo, Vi, Bo, Bi, kaldte man også. Det var meget hyggeligt. I kan nok se, der er gang i hende. Hun vil ud i verden, og der er spræl i hende. Og det kom hun altså også. Og alle, som kender hende, ved, hvor sød en pige hun er. Hun sidder lige hernede. Men det er ikke derfor, jeg siger det. Men jeg fik min sag for jeg skulle være barnepige nu. Fordi min far og mor havde så travlt, og kunne ikke tage sig af os børn. Så ja, men det gik fint nok. Men jeg var en helt anden type pige, sådan helt stille. Og det kan I næsten se, ikke, hvor hun siger, så nu skal jeg ud og opleve noget her. Og så kunne vi jo ikke bruge i madraskuer mere, trods alt. Og så forærede Martinus, Vibeke og Mogens det hus der. Og det var et hus, der lå lige skråt over for receptionen nu. Den nuværende reception. Lige skråt over for. Og det er der, hvor der er plankeværk nu. Og det var der jo ikke dengang. Det hele var frit. Man vadede jo ind og ud og hos hinanden. Men der, jeg synes, det er lidt trist, der er så meget plankeværk der. Men det er der ikke noget at gøre ved. Og det der hus kom senere til at ligge på en anden grund, hvor Vibeke og Mogens fik et andet større hus, og det der blev så Mogens' atelier, og det ligger stadigvæk nede på Mogens Møllersvej og bliver kaldt Malerhuset. Men jeg synes jo, det var helt fantastisk. Tænk, så kom vi til at bo i to rum, altså frem for det lille madraskur. Jeg var meget benovet over det, og vi havde endda udsigt til vandet, og Det var bare, jeg synes, det var fint. Så skulle det gøres i stand, og bare en tager en pensel, så det sådan ud i løbet af et øjeblik, så var der masser, der kom og malede. Og vi kender dem også, nu siger jeg også vi, fordi det gør Bi i hvert fald også, vores far, og så ved siden af en fra Vejle, og en fra Aarhus, og vi, jeg kunne blive ved Maja Christiansen, som for øvrigt bor i økologibyen nær ved Hundested. Det er hende, der sidder på hug der. Og Mogens, han skulle jo male helt op foran, for det var den eneste, der kunne nå helt op. Men der var virkelig, virkelig sammenhold, skal jeg love, for man hjalp hinanden helt utroligt. Men det hele var jo også så nyt, og man var alle var indstillet på, det her, det skal virkelig komme op og stå, det skal blive til noget. Så. Og så vender jeg lige tilbage til det her billede, som I så på i starten. Og det er fordi, jeg vil lige koncentrere mig om,
om den her. Og det er den gamle foredragssal. Og så det her, det var den store skibsklokke, som hang, ude foran. Og det er så ærgerligt, den ikke er der mere, synes jeg. Men det er altså der, hvor der er annex nu. Men der bliver holdt foredrag 3 gange om ugen. Et af Martinus, et af Gerner Larsen. Og så efterhånden, så fik Martinus lokket Mogens til også at holde foredrag. Så de var efterhånden 3, der holdt foredrag hver uge. Og så blev, når det så blev kaldt på klokken, så, og det var klokken, jeg tror, det var klokken 6:30. Folk havde lige spist, og det rimlede med folk, fordi de var jo så interesserede alle sammen. Og nogle møder, de kommer og smidte lige forklæderne, kunne man se, de havde glemt at tage forklædet af, da de vaskede op og sådan noget. De kom alle sammen, og alle var meget opstemte og meget spændte på, hvad skulle der nu komme, hvad var det, hvad var emnet og sådan noget. Og vi børn, vi stimlede i hvert fald også sammen, fordi børn, altså det ved I, børn kan jo mærke sådan en stemning mellem voksne. Hvis de voksne har det dejligt og godt, jamen så har børnene det også. Og det kunne vi mærke, så vi skulle over og fornemme den stemning, der var. Og så tænkte vi nok, kan det ikke nok snart gå ind, fordi så kan vi sætte os. Og der satte vi os her, det var jo et træbarak her, sådan. Så sad vi der. Og så de der vinduer sad helt op foroven. De var åbne, og så sad vi deroppe af træværket, og så sad vi og viskede, fordi det var jo noget, vi snakkede, fordi så forstyrrede vi jo. Og så prøvede vi at lytte til dem også, og det blev vi altså færme til at prøve at høre, hvem det var. Og Martinus, han havde jo en stemme, der gik sådan her op og ned, op og ned, op og ned. Og så pludselig var han helt, helt, helt oppe til kanten og ville forklare et eller andet meget, meget, meget vigtigt. Og der var det altså svært for os at holde det inde på os. Vi synes, det lød så smadderskægt. Og så var der Gerner. Han havde temperament på, og der kom nogle ordentlige udbrud. Jeg ved ikke, om nogen af jer her har hørt. Jo, jeg ved, der er nogen, der har hørt Gerner Larsen. Men han stod ved foredragspulten, og så begyndte han at forklare, og så hang han ud over os og tænkte, når senere jeg var til foredrag, så var man helt bange for, han væltede ud over, for så ivrig var han altså virkelig. Og så var han meget temperamentsfuld. Og så var der Mogens. Det var sådan lidt mere sådan stille og roligt. Lige lille, hvis man kan sige sådan om stemme. Men så pludselig så kom der grin ud fra salen. Og jeg vidste jo godt, hvad det var, for jeg havde fulgt min far lidt jo, hvad det var, han skulle. Og han tegnede jo til. Og når han skulle forklare et af Martinus' analyser, så havde han enten lavet en tegning forud, eller også så havde han bare sådan et meget stort stafeli, hvor han så vendte et blad, og så tegnede han. Og det var altid humoristiske tegninger. Og det, er jo, det virkede opløftende, så det hele ikke blev så tungt igen. Så det var meget populært. Og der er jo mange, der har set i hans bog, som Knud Højgaard har skrevet. Der er nogle af de der tegninger, som han har illustreret. De forskellige Martinus-symboler, og de er virkelig gode. Så har vi et billede her, det er Mogens og Vibeke, der kommer, og Mogens skal holde foredrag. Og der kan I se, hvordan det foregik dengang. Se nu her, en trækasse, ikke? En trækasse med lysbilleder, der er så store her. Sådan. Og dem malede Vibeke ret tit, det er altså Martinus-symboler. Og så se den krog der, og så, ja. Når man så tænker på, hvordan det sker i dag. Jeg var til Solvej Langkilds foredrag i morges, og holdt op, hun havde nogle billeder, og så gør det bare sådan, som om en bog bladrer og sådan noget. Men det her, det var sandelig noget andet. Og så sidder min mor her, Vibeke, og skal vise billeder. Og det foregik jo sådan et gammelt bord, og så lysbilledeapparat, hvor man skulle putte ind, og ud igen, og ind, og ud igen. Og I kan se, hvordan ledningerne ligger der, og de skulle med under fødderne på alle menneskene. Ikke? Og så når min mor skulle skifte billede, så gjorde Monson her. Sådan. Og så var hun klar over, så er det bare med at skifte en tegning, han havde lavet, eller et symbol. Ja, så kom det dejlige, at så sluttede de med at holde foredrag. Nogle gange så blev vi lidt
så blev vi lidt kede af det, fordi Martinus, han kunne godt lige pludselig blive meget, meget inspireret, hvor vi synes nu var han altså ved at dale, og nu ville de snart kunne komme ud. Men så pludselig, så kom der et eller andet, og så tænkte vi, åh, nej, så går der altså 5-10 minutter til. Og sådan var det faktisk med dem alle sammen. Men her kommer de ud, og jeg kan godt sige, at der snusede vi også, eller hvad skal man sige, til deres stemning. De var opstemte, og de var glade, og de talte selvfølgelig om foredrag og som alt muligt andet. Her kan I se, Martinus, han står og, lad os se, der er han. Han står og snakker med en ung hollandsk mand. Og det, som vi børn vi var interesseret i, det var, hvad skulle der ske bagefter? Fordi klokken var jo ikke så mange, det var 7:30. Og nogen skulle så have kaffe sammen og komme sammen med te og alt sådan noget. Men så var der nogle af de yngre, der skulle til Klintebjerg. Og det var dem, vi gerne ville se at finde, fordi det var alle tiders. Så gik vi langs stranden, hele vejen langs stranden, og så til Klintebjerg. Og de andre der, de er jo unge mennesker, som var blevet opflammet af alt det, de havde hørt. De gik jo og snakkede, og vi børn, vi gik sådan frem og tilbage, som børn jo gør, når man går tur, ikke? Og så smed vi sten i vandet og lavede smut og sådan noget. Det var bare altiders. Så kom vi til Klintebjerg, og så drønede vi op, og så sad vi alle sammen helt på kanten, kan jeg huske. Jeg ved ikke, der var sådan en, hvem tør sidde yderst og sådan noget, ikke? Men så vi solen gå ned, og vi kunne altid nå at se, at solen forsvandt. Og der var vi altså tavse alle sammen, for det er jo bare helt fantastisk syn. Men da så det var sket, så var der nogen, der havde guitar med, og så blev der sunget, og så efterhånden, så, da det blev lidt for kølet, så gik vi så hjem af igen. Det var rigtig, rigtig dejligt. Og vi lovede lige vores far og mor at sige, jeg går til Klintebjerg, og alle vidste, at der var nogen, der tog sig af det. Så der var ingen problemer i det overhovedet. Og heller ikke, når vi skulle bade. Vi badede 7-8 gange hver dag, alle os børn, og det gjorde vi bare. Der var ikke noget med, nu skal du have nogen med, eller du skal sige det, eller sådan noget. Vi badede bare. Der var ikke ret mange restriktioner dengang. Så havde vi gamle Nielsen, han er fra Osted, og ham husker jeg så tydeligt. Han skulle have bad hver eneste morgen, og det var lige meget, hvordan det var, at han var en 93 år, gik ned i vandet, tog sin badekåbe på og op igen, og han boede sammen med sine sønner i et af de små røde huse. Han boede helt op til landevejen. Og så kom han hjem, så gik han lige hen og hentede sin violin. Og så lå vi der på græsset og lyttede til ham. Han så os slet ikke, men altså vi lyttede til ham, fordi vi synes det var så dejligt. Hvor smukt det var, det ved jeg ikke. Jeg kan bare huske, at jeg nød det rigtig, rigtig meget. Og så sagde han så, nu skal jeg se at lave noget morgenkaffe, for nu kommer drengene snart ud. Og så tænkte vi, jeps, der er nye legekammerater her. Det var dødlækkert. Og så, det ventede vi jo på. Og I ved, altså børn og voksne og aldre og sådan noget, det kan man slet ikke, det er helt abstrakt for dem. Så der kom sådan en 62-70-årige ud af huset, og der blev vi altså godt nok skuffet. Men det er sjovt noget, fordi det kan de ikke forstå, altså med døtre og sønner og år og sådan noget. Slet ikke. Det er jo meget fint. Der har vi Mogens, der cykler lidt rundt i kolonien, og der har vi Jenny og Julius, gode gamle venner, og Kate er ikke på billedet her, og hende legede jeg utrolig meget med, og de to mennesker der, dem så jeg næsten som en bonusfar og bonusmor, som man kalder det, fordi vores egne forældre, de havde så travlt, men dem holdt jeg mig til sammen med Kate, som blev min barndomsveninde, og vi tegnede, og vi badede, og vi lave skuespil og cirkus og alt sådan noget i alle årene. Det var rigtig hyggeligt. Og så kommer der også et billede, fordi det gjorde Martinus nemlig også. Han kørte også rundt i kolonien og da han på sin cykel. Og så der sidder han, og det er et meget gammelt billede, og besøger to ældre damer, og de får en rigtig god hyggesnak. Og det var dejligt, og han gik jo rundt. Og vi børn, vi mødte ham jo tit, når vi sad og spiste ærter et eller andet sted. Så kom han og sagde hej og gik af cyklen, og han var altid så fin i tøjet. Ikke noget med shorts og med en eller anden sweaterbejl eller sådan noget skjorte. Nej, det var pænt og nydeligt og fine hvide gummisko og sådan noget. Det gjorde han da så. Men det var skønt, det var rigtig, rigtig dejligt.
Så kommer vi til en, jeg mener bestemt, det er en afskedsscene, fordi sådan holdt folk sammen. Der var altså nogen, der nu skulle rejse. De havde været på ferie i kolonien i 3 uger eller så. Og så skulle de med taxa til Nykøbing, og så derfra med toget. Og folk, de kom og sagde farvel, og I kan se, de kigger ind. Det er Jenny, der er ved at kigge ind, og jeg kan se taxachaufføren med kasket. Og der står så Gerner Larsen, han står med ryggen til her. Og så her Mogens med sin albuehue. Og så ellers så har vi alle mulige, vi kender, vi mange af os kan huske, fru Olsen og sådan noget, jeg kan blive ved. Men jeg vil godt lige, jeg har taget det billede her, fordi ham her, Sam Singlersen, han kommer altså til at betyde rigtig meget for feriebyen og for os børn. Og så ved vi jo også alle sammen, at han var fantastisk. Han reddede jo hele økonomien med for Martinus og var blevet meget, meget gode venner. Han videde faktisk sit liv fuldstændig til Martinus' analyser og var en fantastisk støtte, også økonomisk og på alle mulige måder. Men en meget speciel mand, han tjente ret mange penge, fordi han er den første dansker, der lavede Sams kryds og tværsblad. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske det. Han havde et stort hus, og så havde han nogle damer ansat. Det var altid damer, for han var meget dameglad. Men han holdt det meget for sig selv. Det skal jeg vise et par billeder af, så I kan se det. Og han tjente mange penge, for han trykkede det selv, og han udgav det selv, og havde selv forlag. Så derfor så var han efterhånden godt velhavende, og der var mange, der synes det der kunne så til værtsbladet. Og det var sørme hver uge, han lavede det helt alene. Det var fantastisk. Vi får et billede til med sammen på. Til der er en flok, som er glade, og det er Fildenborg og Mogens og fru Fildenborg og vores dejlige Henny. Og så kommer Vibeke, og så står Sam. Han er ikke med i det der krammeri, fordi man kunne faktisk ikke knuse Sam. Det var lidt mærkeligt. Og jeg undrede mig egentlig lidt, fordi det gjorde vi jo alle sammen meget. Men nej, Sam, men han var sød, og der var ikke spor i vejen med det. Men altså, nej, det var han. Han forblev så også ungal hele livet. Og der står han sammen med en, som kommer til at betyde meget for vores familie, fordi men det er en helt anden kapitel for sig. Mogens fik den opgave af Martinus at holde foredrag i Jylland, tage alle byerne fra Aalborg hele vejen ned, fordi de havde kun foredrag hvert halve år af Martinus og måske hvert halve år af Gerner Larsen. Så der flyttede hele vores familie flyttede til Aarhus, og Valdemar Lundholm, han sørgede for, at vi fik en lejlighed, og det var ret dramatisk, men det kommer ikke lige den her historie ved. Og så står Sam, I kan se, Valde, han tager ham på skulderen og sådan noget. Sam, han står bare som sådan en støtte, men han er varm og sød. Og så lavede han det kommer nu, det hed Bolden i spanden. Og det var et højdepunkt for feriekolonien. Ikke bare for os børn, fordi de voksne kunne altså også godt lide det. Han lavede en kridtstreg på plænen, det var det nummer 12 hus, lige over for flagstangen. Han lavede en kridtstreg til børnene, og så en kridtstreg til de voksne, og så satte han en spand, og så en tennisbold. Og så skulle han prøve at få bolden dernede, og man fik lov at prøve 3 gange, ikke mere end 3 gange. Og så fik man præmie for alle de gange, man ramte spanden. Og, og så de præmier, som han havde, det var selvfølgelig kryds- og tværsblad og blyanter og viskelæder og alt sådan noget, men de var pakket fint ind, og det havde han fået alle sine kontordamer til at gøre. Der kan I se, der flokkes vi om gevinsterne. Og her er der også nogle mennesker, som kommer til at betyde meget. Det er Kirsten Sarko, der står i det sorte hår, og Peter Sarko, som kom til at betyde rigtig meget for Esperanto-afdelingen sammen med Ibs Leischer. Der er mange af Martinus' bøger, der er oversat til Esperanto. Så er der en lille scene her med et meget dårligt billede, men det er meget sødt. Det var Martinus, han deltog ikke i det, men han kom sådan og sådan i udkanten og kiggede lidt på det og synes det var meget hyggeligt. Og der ser han en lille pige, der bliver blændet af solen, og hun kan ikke ramme spanden. Og han står der, og han er helt
Han er helt syg for at hjælpe hende for at tage bolden og putte den ned i spanden, så hun kunne få en gevinst. Men det er en meget stødt billede, og alle de mennesker, der står der, kender man også så godt. Ja, der har jeg bare et lille hurtigt billede. Vi havde jo nogen biler i kolonien. Det var kun Sam, der havde bil, og så var der nogle svenskere, der havde bil. Her har vi to svenske par, og Mogen står helt yderst. Og så er det igen vores mormor. Og de ville meget gerne køre med hende. I kan godt se, at hun er sådan en kvinde med hat. Og sådan, ja, det var meget fint. Og hun kunne altså, hun, når jeg gik tur med hende på klint, så kunne hun altså se, at der var nogle små væsner imellem nogle grene. Hun sagde, prøv lige at kigge der. Jeg sagde, mormor, jeg kan ikke se noget. Og det er synd for dig, sagde hun. Men man kunne ligesom mærke, at hun var meget, meget glad for stedet. Og der var altså noget om hende, selvom hun slet ikke, som sagt, var interesseret i noget som helst. Men alle var søde til at hjælpe med kørelejlighed. Altså, Sam kunne man også ringe til og sige, ved du hvad, Sam, har du plads i bilen, du skal op til Klint? Ja, der kan godt blive en. Jamen, det er fint. Hvornår skal jeg komme? Du skal komme 9.17. Ja, men sådan var han selv. 9.17, og så kører vi 9.21, at du ved det. Og sådan var det altså. Der var ikke noget at rafle om, men altså, han kunne slet ikke undværes. Og så i 46, ja, der købte vi, ikke, men der blev Klinsøgård købt. Og det var fantastisk. Altså, jeg er lille pitti, jeg kom jo fra et kunstnermiljø, og min farmor havde ingen, eller vores farmor havde ingen penge. Og så kom man, og så var der sådan pludselig et hus, der holdt, der hørte til. Og den trappe der, den betød rigtig, rigtig meget for mig, fordi mens vi havde Klinsøgård, så fik vi mad derfra. Vi var jo på kost, gratis kost, og så fik vi mad. Jeg kan huske, min mor sagde altid til mig, jeg gik jo i barter hele sommeren. Hun sagde, Bodil, du tager sandaler på, når du skal over til Klinsøgård. Ja, ja, det skulle jeg selvfølgelig nok. Så jeg gik op ad trappen der, og så op til køkkenet, hvor de lavede fin mad. Det var jo sådan en hotelpension, Klinsøgård. Og så fik jeg altid gudbider, og jeg synes, det var så spændende. Det var et kæmpe køkken med store, store gryder og så videre. Og jeg gik med sådan tre metalspande oven i hinanden, og så var der sådan en fjeder og så et hank. Og det gjorde jeg hver eneste dag kl. 12, og jeg elskede det, og det var hele vejen ned gennem gardneriet, og så igennem Holbergs stalle og sådan nogle, fordi det var Steffen Holberg, der havde Klinsøgård. Men de havde stallen endnu. Og så derfor, det var en skøn vandring. Så vil jeg lige fortælle, jeg kan fortælle en lille historie, som gjorde meget, meget stort indtryk på mig som sådan en lille pige. Jeg gik med min madspand og skulle hjem til min far og mor og bi med den. Og så gik jeg jo igennem Holbergs stalle, og det var sådan en stor cementstald med et vindue og sådan en disk. Og så jeg pludselig en ung mand stå med en kniv på en ål. Og den sprællede jo. Og jeg satte spanden. Jeg har ikke været ret gammel. Jeg satte spanden og gik hen til ham. Og jeg skilte ham ud. Jeg blev helt forskrækket selv. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har skilt så meget ud som på ham. Og han blev, også, han blev jo ked af det og sagde, han var jo vant til sådan nogle ting. Og jeg sagde en hel masse, at du kan gøre det, og at du, og en hel masse. Og så kom jeg hjem til min far og mor, og de sagde, hvad er der vejen med dig? Så fortalte jeg det. Så sagde de, at du skal være helt rolig, fordi ålen er død. Den spræller bare, når den gør sådan. Men alligevel, puha, det var ikke sjovt. Men så var der det, at så mødte jeg ham jo lidt senere, når jeg gik fra Klinsøgård med mad. Og så sagde han pænt, dag, og jeg sagde, dag, og så sagde han, ved du hvad, du kommer derovre fra, og jeg ved ikke rigtig, hvad det er for noget, men har du nogle venner? Ja, sagde jeg, det har jeg. Jamen ved I hvad, så når nu vi ses igen, vi to, så siger jeg, hvad dag vi vander hestene. Og så kom vi til at være med til at vande heste nede i vandet. Det var jo fantastisk. Og så fik vi også lov til at være på høloftet, og der sprang vi og legede, så jeg ved ikke, hvad vi blev kræsset, og når vi så badede, holdt der helt op, hvor det sved. Det er klart med de der strå, vi blev revet af. Det husker jeg tydeligt, men det var jo en gevinst for os, så det var jo udmærket med den ål der. I skal lige se et billede.
I skal lige se et billede med, hvordan værelserne var. Det var rigtig, rigtig, rigtig fint. Nu skal I bare se. Det er ikke som annexet og pavillonerne. Sådan, dobbeltseng og sofa og sådan noget. Der var stil over det, ja. Men det gik jo heller ikke. Altså, økonomien var ikke til det. Så Klinsøgård blev solgt ret hurtigt. Men personligt så tror jeg også, at det var fordi, det var smart, at vi så fik de der hønsehuse, som hørte til. Og dem beholdte kolonien. Og så var Gerner Larsson vaks igen, og så lavede han pavillonerne. Han var klar over, at der var ikke plads til alle de mennesker, som efterhånden kom og gerne ville høre de her foredrag. Så han lavede pavillonerne, altså hønsehusene, om til pavillonerne. Og der fik vores forældre igen en stor opgave at sørge for alle pavillonerne. Det var hårdt, fordi der skulle gøre, og der var Mogens i gang med at holde foredrag og sådan noget også. Men de gjorde rent, og de sørgede for, at folk fik pærer, og selvfølgelig lyspærer, ikke? Og selvfølgelig havde de nogen til at hjælpe sig, men det var hårdt, og vi så aldrig noget til dem, fordi de skulle sørge for så meget. Men de var ildsjæle, og de gjorde det. Så det var fint nok. Og så er der et billede, hvor Mogens, han er drager. Det ser så skægt ud. I de fine shorts. Og se den gamle rutebil. Er den ikke skøn? Med bagage op på, og chaufføren er deroppe. For der var al bagagen jo bundet på. Og det her, det er en spørgetime. Og spørgetime er faktisk meget. Jeg tror, det er 2 gange om ugen heroppe nu, hvor Ole Terkelsen holder spørgetimen, og jeg tror, der kommer mange, fordi der sidder Mogens, han sidder lige ude for biblioteket, som var i en af pavillonerne. Nu kan jeg ikke huske, hvad pavillonen hedder, men det er lige der, hvor der også er solarium, ikke? I kan godt se, hvor det er. Der sidder han, og så begynder folk at samles, og mange gange var de udenfor, fordi det var så varmt i den gamle foredragssal. Så sad de der, og ja, det er jo Mogens der, men jeg ved ikke, I kan kende ham. Det er Bertil Ekstrøm. Det er ham, der er skyld i disse meget smukke symboler på væggene, og har lavet dem. Og det foregik på den måde, at dengang, at alle gik hen i en postkasse, og så puttede de et spørgsmål i, og så det skulle de gøre en time før spørgetimen, og så cyklede Mogens op og tog spørgsmålene, og så satte han sig ind, og så han, hvad der stod, og så forberedte han sig til det. Og det synes jeg, efterhånden som jeg blev større og større, at det var spændende. Fordi det var jo ganske, ganske almindelige spørgsmål fra dagligdagen. Og det var ligesom, det fangede mere end symbolerne og sådan noget for mig dengang. Og så snakkede jeg en gang imellem også mere om, hvad der skulle spørges, eller hvad der skulle svares, undskyld. Og det synes jeg var meget spændende. Så der en gang imellem, så listede jeg mig hen og lyttede. Det er det her rum bagved. Det var der, hvor vi efterhånden så blev vi jo ældre, og så legede vi ikke så meget mere. Men rummet her, der bagved, den dobbeltdør der, det var biblioteket. Og det var sådan ligesom på nogle biblioteker, at folk kom med deres bøger og satte ind i reol, og så lånte man bare af andre. Og det fungerede altså meget, meget fint. Og det var mig og Kate, Der holdt styr på det, fordi Mogens og Vibeke havde jo slet ikke tid til det. Og nu skal I se. Sådan så det ud. Det var biblioteket og kaffebaren. Kaffebaren, det var bare, altså, man kom med sin egen termokande og sådan noget. Men der foregik altså rigtig mange hyggelige ting. Folk kom med deres guitar. Blandt andet Fælle, som sidder der i åben vindue, kom med sin guitar, og så sang vi og spillede. Og så hørte vi også radio, fordi radio var jo spændende for os dengang. Og så har vi Axel Frederiksen, som også blev knyttet til kolonien meget tidligt. Og han var fantastisk til at parodiere sig den gamle Sjællands kone, som fortalte om sit maleri i stuen for eksempel. Og der har vi så kvægene, og så kommer Jens og så videre. Og så fortalte hun også om en togtur, bare fra Roskilde til København, og det var virkelig, virkelig, det var herligt. Og hans kone, Judith Dupont hed hun, hun var
kirkepianistinde og spillede fantastisk, og der var et klaver der i læsebiblioteket. Så det var, der havde vi det altså skønt. Og så kan jeg fortælle en lille... Der er jo vores å. Sådan så den ud. Og vi legede jo med den med pinde, og vi legede på skrænterne. Det tror jeg ikke, man skal gøre i dag. Og smed pinde ned, og så drønede vi over landevejen for at se, hvem der vandt. Hvis pinde, der kom først. Og jeg ved, der var også nogen, der fangede, hvad hedder det? Frø små, hvad hedder det? Halletusser. Så det var helt rent vand. Men så vil jeg lige fortælle, at over der i biblioteket, altså I kan godt se det her, det er jo her bagved af pavillonerne, ikke også? Og så der var biblioteket jo endnu bagved. Og så her, havde vi vores hus, for her var receptionen. Så når jeg skulle hjem og høre, om min søster sov eller ikke sov, så skulle jeg i tusch mørke gå langs en pavillon, og gå her og ud på landet. Det var helt, helt mørkt. Man kunne ikke se noget som helst. Og jeg var hunderæd, fordi vi hørte... Jeg ved ikke, om nogen af jer kender det, men det der hørespil, der hed Mr. Gregory. Det var så... Kan du huske det? Det var så uhyggeligt, og der var sådan en melodi. Det var sådan rigtig... Ej! Og der var jeg altså godt nok bange, hvad jeg havde lovet at lytte efter hende. Og så skulle jeg over landevejen jo, hvor der kom billygte en gang imellem. Det var heller ikke særlig rart. Og så hele vejen ned, og så der var vores hus. Og så lyttede jeg, hun snorksov. Og så mig tilbage igen, og jeg var virkelig, virkelig bange. Jeg kan en gang imellem, mens man er et eller andet uhyggeligt sted, mærke den angst, jeg havde. Fordi vi hørte det der hørespil, og det var så uhyggeligt. Så kom jeg til biblioteket, og der var fuldstændig stille, fordi man lyttede jo til Mr. Gregory. Og det var mange afsnit, så det var over hele sommeren. Men lykkelig var jeg, dengang broen kom. For så skulle jeg bare lige over. I kan se, der ligger jo huset, ikke? Hvor jeg skulle hele vejen ud og op. Men der ligger vores hus, som nu er malerhus, nede på en anden grund. Og det var jeg fantastisk glad for. Det sidste, jeg lige vil fortælle jer, det var, at Gerda Larsson kom så igen til Vibeke og Mogens og sagde, ved I hvad, nu er der kommet så mange mennesker i pavillonerne, og ved I hvad, vi må have en dagligvare, en lille butik. I skal ikke være stort, men bare en lille en. Så de gik, så I kan se her, kioskejer Mogens Møller, så han var kunstmaler og foredragsholder og kioskejer og jeg ved ikke hvad. Og de sagde jo ja til det, man kan se, det er et meget sødt billede, det er Mogens, og så er det Vibeke lige ved siden af. Og de sagde ja til det, og det var så en af skurene, som faktisk lå, hvor terrassens indgang er. Der stod de så i en lille lue, og så var der et trin op, så folk kunne komme og købe. Men det var altså ikke så meget de to, der stod der. Det var mere Kate og mig. Nu kommer der et billede med os. Nej, det er først Vibeke og Mogens, der lige fik blive fotograferet. I kan se bestilling på brød modtages, og det var smadret populært. Folk kom, og så tog vi poser frem, og så skrev vi hus nummer 5, eller lejlighed nummer 15, og sådan noget. Et halv landbrød og to rundstykker, og nogle gange var det noget med en fødselsdagskringle. Det var et rigtig, rigtig dejligt brød. Så vi havde hele bagbutikken fyldt med poser hver eneste dag. Vi stod op klokken 6:30, og så kom højbybageren, og så fik vi travlt med at fordele brødene. Og her står så, der er vi blevet ældre, der har vi Kate, og så står jeg i midten, og så Mogens, som lige kom og stak hovedet ud. Han hjalp jo kun med at bære de der store, tunge øl- og sodavandskasser. Men vi andre, vi klarede, og Bi, hun gik ned ved fødderne med os, ned ved alle lakridserne, hun havde det skønt, og hende hørte vi aldrig noget til. Så det var helt fint. Ja, og det var det sidste faktisk fra min barndom her. Så kan I se, så kom der en mand og forpagtede købmandshandel. I kan se med Ekstrablad og Jolly Cola. Han hørte slet ikke til, men altså, det var jo fint, vi fik en rigtig købmandshandel. Og der ved siden af var der også et lille bageri, eller som i hvert fald fik brødet udefra. Og der kan I se, det er jo der, hvor der er café nu. Sådan så det ud dengang. Ja. Og det sidste billede, det er et bare dejligt billede af Martino, som han mødte alle os børn med, I kan se, nydelige tøjet, og sagde, nå, hvordan går det så? Hvad laver I? Og hvad? Og det var, ja.
Tak fordi I fulgte med. Det er jeg rigtig glad for. Tak. Tak.